Hej. Jeg har tænkt mig at starte noget op, der hedder jeg hækler. Eller hækler. Ja, det gør jeg. Fordi der er rigtig mange, der laver videoer om strikning. Og det kan jeg også ikke være med på nu, fordi jeg ikke kan samle masker op. Så jeg tænkte i dag, at jeg ville fortælle lidt om, hvad jeg hækler. For det gør jeg rigtig meget. Jeg har hæklet, så længe jeg kan huske tilbage. Jeg er 47 nu, og da jeg var barn, så var der altid en kurv med garn, så man kunne strikke eller hækle, hvad man havde lyst til. Jeg kunne så bedst lide at hækle, fordi jeg synes, jeg kom længst med det, og det var noget, jeg bare kunne smide, og så kunne jeg gå i gang igen. Så jeg har hæklet møbler, og jeg har hæklet tøj til mine Barbie-dukker i et væk. Virkelig hæklet meget. Da jeg så blev ældre, så begyndte jeg så at hækle tøj til mine børn, og jeg har hæklet tæpper. Jeg kan rigtig godt lide at hækle tæpper. I starten, der lavede jeg de her granny square, tror jeg de hedder. Lavede jeg sådan nogle tæpper med masser af farver. Dem har jeg lavet rigtig mange af. Men nu er jeg gået over til at mest at hækle med lapper. Og egentlig så kan jeg bedst lide den, der hedder African Flower, men jeg tror ikke, jeg har noget tæppe hjemme med det. Fordi når det bliver vasket, så synes jeg, at blomsten den kravler sådan meget sammen og bliver irriterende. Så jeg er gået i gang med at lave den, der hedder Maybelle Flower i stedet for. Og bare sådan, så når den er enkel i en farve, så er den jo også fin. Og den trækker sig ikke sammen på samme måde, når den bliver vasket. Men bare fordi, at den er sådan mere enkel, så kan man jo sagtens lave den spraglet med at bruge nogle forskellige farver garn. Og som regel, så har jeg så også en, blander jeg den sammen med en helt almindelig kedelig firkant. Eller ikke kedelig, men har jeg en, hvor der er det. Jeg har et tæppe her, hvor det er at den er i, hvor det både er blomster og firkanten. Men dem kan jeg rigtig godt lide. Dem har jeg virkelig lavet mange tæpper af. Som i virkelig mange. Nå ja, så det er jo også meget sjovt at se, hvad forskellen gør. Her der er de hæklet sammen med grå. Og jeg laver altid en sammenhækling, som der er sådan lidt smidig, sådan så tæppet det bedre kan give sig, så lapperne ikke sidder helt sammen, men det er ligesom, der er noget imellem. Men her der er det med lysgrå, det er hæklet sammen. De fleste, jeg har lavet, har jeg lavet med Happy Peanut, har jeg lavet, hvor det er hæklet sammen med hvid. Men ikke hvid i mors tæpperskæld. Men det er lidt skægt at se, hvad udtrykket gør, når det er hæklet sammen med hvidt, og når det er hæklet sammen med gråt, kan man se det. Det er det svært. Men det giver noget andet. Men dem har jeg lavet rigtig mange af, som er virkelig mange, og virkelig givet mange væk. Men de sidste, jeg har lavet, dem har jeg sat til salg, se om der er nogen, der vil købe dem. Det var altså ikke lige første omgang, men det kan jo godt være, at der kommer det på et tidspunkt. Så mangler du et hæklet tæppe med lapper, så har jeg i hvert fald nogen til salg. Jeg har også lavet en del af sådan nogle tæpper her til med restegarn, hvor det er corner to corner. Og det synes jeg bare er en god måde at få brugt nogle af sine rester på. Og så er det rart at lige have en smid i en stol ude i haven. Men dem har jeg også lavet en del af. Lige i øjeblikket ligger de fleste af dem ude i drivhuset. Mit yndlingsgarn, det er helt klart bomuldsgarn. Før i tiden, der var det det gode søsterne gren garn, men nu er det simpelthen blevet sådan noget tyndt, hårdt, fis, så det bruger jeg ikke mere. Jeg har så kæmpet meget. Får jeg lige bliver tør i halsen. Jeg har kæmpet med at finde et bomuldsgarn, som jeg synes, der er lige så godt som søsterne gren, så det har jeg ikke fundet endnu. Fines garn, hendes bomuldsgarner, jeg tror de hedder, er det 8-8 eller 8-4, det kan jeg simpelthen ikke huske. Men de minder det, der kommer tættest på søsterne Grens gamle gode garn, synes jeg. Hun har bare ikke helt lige så mange farver, som søsterne Gren havde, men det er et rigtig dejligt garn. Og det har jeg blandt andet hæklet det her i. Det er et tæppe, som min kone bruger, når det er for varmt til at sove med dyne. Og hun synes så også, at det er, selvom det er for varmt at sove med dyne, så er det for koldt at sove kun med et hæklet tæppe. Så har jeg gjort det, at jeg har syet pladevat bagpå. Jeg skal lige redde dem der på peanut. Sådan, så der er et gammelt blødt, hvad hedder det, det hedder dynebetræk, hvor jeg så har puttet pladevat i, og det har jeg så syet fast bagpå. Så det bliver sådan et dejligt tungt, varmset tæppe. Så det sover min kone med, når det er for varmt til at sove med dyne.
og for koldt til at sove uden noget. Men det her kom fra, jo, det var bommelsgarnerne. Peanut, nej. Han laver lige ballade, ikke? Det var ikke noget nyt i. Fines garn og Susanne Grens garn. Og jeg prøvede, og jeg prøvede hobbysgarn, og jeg har prøvet Ritus bommelsgarn, jeg har prøvet garnudsalds bommelsgarn, jeg har prøvet Karen Klarbæks bommelsgarn. Og jeg synes bare ikke, jeg har fundet et, der lige så godt. Det fede ved Søsterne Grens bommelsgarn, det var også, at det ikke... altså, det skiftede ikke farven, når det blev vasket. Man kunne vaske det simpelthen så mange gange, fordi man lavede mange kaklud i det. Og det skiftede faktisk aldrig farve. Det var virkelig kun, når man har haft mit år, så begynder de at blive med i det i farverne. Det kan jeg godt savne, men... Peanut synes lige, han skal larme med sin lille bil. Et andet tema, jeg lavede også, som der egentlig startede med at skulle være restegarn, det var sådan et her. Det gik lynhurtigt, fordi at der er så mange huller i. Men ja, tæpper kan jeg rigtig godt lide at lave. Så det har jeg også lavet. Hvad hækler jeg ellers? Jo, jeg hækler rigtig mange karklude. Og jeg tror, jeg har mindst givet 1000 karklude væk. Nu er jeg altså begyndt at hækle dem stadigvæk, fordi det er, når min hjerne den kører i overload med min stress og min grødehjerne, så det er rart at have noget, man bare skal hækle og bare tælle 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sådan, så der er, man ligesom kommer ned i gear. Så jeg hækler stadigvæk mange karklude. Jeg laver flest i rib, men jeg laver også, hvis jeg har mange rester, så laver jeg det i corner to corner, fordi det er dejligt nemt at hæfte ender, og det ser stadig pænt ud. Og jeg pakker dem så ind med en lille label på, når det er, at de er færdige. Ja. Hej Peanut. Ja, du er lidt våd, ikke? For du har lige været i bad, og du var et stor mod og klump, da vi kom tilbage fra gåturen. Ja, det var du. Ja. Ja, du er sød, men du lugter meget dårligt af våd hund lige nu. Ja, så jeg ved ikke rigtig jagten på det perfekte bommelsgarn, hvad jeg efterhånden skal prøve. Hvis du kender noget, som du synes, der er rigtig godt. Det skal ikke være den helt det der 8-8 for hobby, synes jeg er for tyk, og 8-4 synes jeg er for tynd. Så det skal være sådan en blanding. Jeg kan ikke lide, at de er helt glatte. De skal helst være lidt matte og bløde i det. Så det, altså det er lækkert. Det er lidt svært at koncentrere sig. Jeg er på egentlig ikke i gang med nogen tæpper lige nu, men så alligevel, det er jeg, fordi at jeg har fået en bestilling på et sengetæppe, som der skal være 2 meter den ene vej og 2,5 den anden vej. Og da jeg ikke tænkte, at min arm kunne klare at sidde med et stort tæppe, så laver jeg lapper i den her størrelse her, i stedet for, som der så skal hækles sammen, og dem skal jeg lave 20 af. Man se det. Peanutstuff. Det synes jeg er rigtig fint. Au. Jeg er udfordret med, at jeg ikke kan finde ud af at læse op. Peanutstuff. At jeg ikke kan finde ud af at læse opskrifter. Men jeg kan godt finde ud af at se for eksempel videoer. Eller se, når det er, at det er bidler. Og derinde på Hobbies hjemmeside, der er der nogle af opskrifterne. Hold op, Peanut. Der er med bidler. Og nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvad det hedder, men det der, det er faktisk et babytæppe, som jeg jo så har tænkt mig at lave. Lad være med at bide i mit tøj. Her, så er den der. Og så fandt jeg den faktisk i går og tog et billede af den, fordi det er jo lidt åndssvært at anbefale noget, og man så ikke kan huske, hvad det hedder. Deluxe babysøb hedder det, og ligger inde på Hobby. Kan man se det? Det kan man måske godt. Det der. Fordi der er nemlig også bidler af, hvordan man skal gøre det. Og det er rigtig godt for mig, når jeg ikke kan finde ud af at læse, hvad der står. Så er det rart, at jeg kan kigge på bidler. Så den måde, på den måde kan jeg godt lave efter en opskrift. Men ikke hvis det er, at der bare står en masse ting, så fatter jeg simpelthen hat af, hvad der står. Men hvis jeg har en tekst sammen med et billede, så plejer det at gå, så er det okay. Så ja, det var vist lidt om, hvad jeg hækler i øjeblikket. Jeg har også lige forsøgt at godt blive strikket igen, men jeg kan simpelthen ikke samle maskerne op, så det bliver jeg nødt til at lige ligge på hylden, til min grødejern forhåbentlig kommer lidt bedre og lidt mere ud af stressen.
Men jeg har tænkt mig, når nu jeg ikke kan strikke en trøje, en cardigan, så må jeg prøve at se, om jeg kan hækle en. Så det vil jeg fortælle lidt om i den næste. Så tak for nu.